Der er ikke noget, der er blevet om på Inferno, vel? Nej, ikke. Nej, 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 men er sådan i den update, der kom her den anden dag. Nå, den tror jeg ikke, nej. Der er kommet et tredje bombsite. Mm. Åh, oh, se. Ja. Hvor, for? Nej, det er blevet navnet Q. Nej, D. Dreng, nu har jeg købt en kniv. Nu gad jeg ikke, både Saki og Bims havde en kniv, jeg ikke havde en. Jeg blev kniffet. Hvad har du købt? Jeg købte en kniv, for jeg gad ikke, at I havde en, jeg havde ikke en. Nå, og Saki, jeg købte en nade. Åh. Hvad var det her med, hvad? Skal man knife det her? Nej, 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 nej. Fuck, man mute. Oh my god. Det kan du gøre. Fuck ja, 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 fuck ja. Ej, du er fucking nade, du har. Det går med B, for så kan du smukke til det. Ouch. Au. Jeg er død. Au. Au. Det er jeg også. Tre, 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 tre. Eller flasse frem. Du går simpelthen ind der, der tre. Ja, ja, de er døde to af dem. To døde og en 10 hund, 10 hund. Ja, det var ham der. Banan, banan. Nej, sidst han derovre. Sorry. Han kommer nok over for iskud. Det ikke jeg gemmer bare herovre. Pick'em. Nice. Pick'em efter 3 magasiner. 203 damage med granater. Det er alligevel. Det er god chat. Nej, det er det ikke, men det var en god chat. Det er dit utility, der vandt. Jeg skulle lige godt have noget nyttet, ikke? Jo. Kan vi nogle flere nades, mate? Der kommer lidt forskel. Okay. Kæft, de har meget utility. 51 liv. Der er en i midt, det ved vi godt, ikke? Ja, ja. Åh, oh. Bært! Åh, oh, Bært, han er ikke! What the fuck? Hvad var det? Jeg har tjekket alt andet. Jesper, han rammer lige Bimse med en smoke. Ja, det panikker mig. Er de bare alle sammen, de stakkede bare, eller hvad? Han kommer en CT. Jeg har en lukken lige, som er stille ud, så er det ikke. Jeg tænker, at det er en også. Ja. Ja. Hold da. Okay. Jeg tror, de sådan... Jeg tror, vi skal gå af. Jeg tror, vi skal vente med at storme ud alle sammen B, måske. God. Oh my god, hvad er det? God flash, god flash. Der er en i apps. Død. Jamen, så det går rigtig godt for dig lige nu. Connect, han er pænt low. Nå, bare han bare rundt om hjørneren, gud. Jamen, sådan en Mac 10 der, den den flyver man altså bare med. Der er ikke på short. Helt ind i hjørnet, du kan ikke ramme ham. Fuck, der er ind igen. Nej. Ah, okay. Hvorfor stoppede han? Ja, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jeg har ramt ham der. Han blev bange. Ja, ja. Han blev blodig. Ja, jeg har bumpet med over. En offensiv app. Okay, han piker mig eller hvad? Du skal gå B. En har 20 op. Vi er endda nok. De er jo helt holde nu. Den er det, du har købt. Den er da fin. Så kan vi se en dag. Jeg har kræftet med en off-angel. Ja? Kræftet med et fedt stederplant. Rigtig fedt stederplant. Ej, går jeg lige skulle have kastet en smoke eller noget andet. Jeg kan autosniper rundt. Oh my god. Ikke venstre siden, det bliver nemlig. Jeg købte en afsnæv. Sådan. Dead. Han blev tålmodig, ham der. Ja. Udstand. Autosniper. Han så... Aargh! Jeg... Du er. Udstand autosniper nu, mand. Okay, vi går af. Ja, god idé. Jeg skal ikke have noget med den autosniper, gør. Jeg kan godt lide kønne, han bare står der. Ja, jeg skal lige... Jeg henter bumpen. En her. Jeg har en EP her. Jeg clear på sejlet. Er der en autosniper? Jeg har ikke været inde på sejlet. Er der en, en arch, han går lang? Jeg har en shotgun. Ja, sådan sidst han har en autosniper på, sidst, en autosniper på B. Sorry for that. Nå okay, han siger han misklikket. Han krydset. Jeg ved ikke om I tror på den. Det var mig, der var en auto nu. Jeg tror midt med en auto. Han er død. Ja, små. Oh. Det var selvfølgelig heldigt, at du lige kom der, det er jeg sgu ikke sige. Nå. En CT. Så koffer. Han piker ikke.
Ikke han ved. Sidst han er banan. Ja, lad os da virkelig en P9 dæk, han har 50 HP. Kom, hvor er du derfra? Du er klar i flash, jeg kønne, så kører vi frem. No. Han er på hjørnet. I det. En mere på sådan, inde på sidetrækken. Der går B. Ja, nice. Come on. 72. En CT, tror jeg. Lander. Vi har ikke nogen, der kigger. Rush jer om bagpå. Nice. Må jeg ikke. To AV's, en AV. To, bare en. Fem AV's. Bro, bare en. Fem AV's, T-side Inferno. Der kommer en kylling. En pit. En på side. Blander. De hører musikken. Hvorfor er det altid, vi vinder kæmpe stort første mand? Jeg har ikke vundet endnu, hvem er det? Så bliver vi varme, og så vi lukker. Ja, vi har ikke vundet. Vi er tabt. Jeg er klar over, hvor stort vi tabt på Office. Så sad med at bage ud top 3 eller sådan noget andet. Ja, præcis, men altså første map, vi smadrede med Ryzen, ja, der er sgu to. Mappet er helt vildt. Helt vildt CD-sided. Kommer de bare snigende op der. Ja, kigger. Ud med ham. Hey, jeg siger ikke, altså, at Bibs... Rip. Nej, det går altid galt, når vi går. Ja. Så er der altid tre, og så tænker jeg den sidste øde. I kan ikke se, hvem der også gør nej. Jeg kigger under dit. Ja, ærligt, jeg tror, jeg har været død, så han er hjemme. Det er bare færd. Jeg smoker CT, og så... Au. Au. Lige om lidt. End op køre fem. Ej, ej, så sigter jeg ud. Der pusher han ham, det er uheldigt. Jeg troede lige, jeg kunne have kastet smukke ud. Du har 10 sekunder. Og masser af liv. Se, vi lover, hvis du har lyst. Du har rindet nogle penge. Altså, lige sådan Bimse sagde, at den er vundet. Så er det som om, vi ikke har vundet en runde. Jeg har lige brugt en digel, eller? Den har en digel, så sagde. Det var altså ikke en vejen. Digel og en drøm. Det er 6. runde i streg. Jeg har været død sammen der i min konsol. Suk. Det var også nede, der havde død alle runder. Go. Dang it. Åh, der var en i sidste. Nice. Young Kebab for 7. Han fik mig en runde overlevet. Ja, der er en CT, jeg tror, det var en AV. En AV, ja. Han er rar. Okay, what? Det var han. Wait, what? Der var der blod. Jeg får kulinger. Hold da, alle kulinger, kom hjem. Kulinger. Nej, det var 18 sekunder. Wow, massakrert. Who you gonna call? Peter. Åh, oh, nej, han har bimt den der pige igen. Hvor folk her. Kan man ikke være... Er det kun en CT skin? Ja, der er kun en pige, og så... Jeg går B. Jeg går med B. Okay. Jeg kigger en hurtig gang banana, hvis de kommer og går tilbage. Vil du have apps, eller vil du have... Ja, jeg går for coffins. Ja, okay. Hvad skal man købe, så er Pimse? Vi andre ville have været med at købe en Pimse, nej, nej. Ja, det er fint. Jeg skal nok til at tage 4. Hvad? Smuk, okay. Vi gør, hvad vi kan. Der bliver ikke dumme nærmest. Få en skyld hele her til uret. Der er ikke noget smidt. Han løber på lang. To lang. Der er en her, what the heck? En, der er virkelig lang. Oh my god. Ej, det er også lidt uheldigt.
At den lige... Så siger til, at der ikke er nogen, der caller den, altså. Ja, det er jo... Skal vi lige vente på Vimse, eller...? Nej, bare kan vi sige triple nade. Hvis de gør det igen, så lige gør det. Det gør de. Men nu var piken til at starte med at vente der i nade, og så bare stå og holde lang. Hvis det alligevel pushe jer... Oh my god, du er så fucking dum. Så nu bare peak boon, og der... Fuck. Kaster en flash. Hvor du heldig, at han rammer sin nade, altså. En tækket, der er tre mand. Hvad for en kylling? Der er en short. Hvad så? Ja! Det sidste skud. Bumpen er midt. Nej, gør han det ikke noget, mand. Ah, kom ind. Ja, okay. To af dem, to tilbage. Skal vi lige tage sådan en eco? Ja. Bare lige købe en lille smule. Ikke okay, så det siger, det er, at vi rusher alle sammen noget B. Vi nader. Nate, ja, nader. Hvordan? Han er ramt 91. Jeg har bomben. Hvordan var det? Eco, der var blevet ramt. Ja, det forstår jeg heller ikke helt. De forventer den ikke den her gang, Vimse. Det er jo ikke fordi, du har peaket med samme runder. Den her gang, der er en, der kommer igennem. Maniac. Var der ikke en der først? Ja, en banan. Jeg er gået bum. Bedre i stedet. Den ene har 17 HP. Bombe af banan. Der sidder en liftside midt, som er 11 liv og går banan. Han er nede i deres spore. Okay. Ja. Så de forventer den. Nej, det gør de ikke. Ikke igen. Nej, jeg tror de rusher B den her gang. Ja. Jeg er klar, wait, der er kommet en ny animation til en dig. Yeah. What? Det er ikke gået B. Kæft, der er gang i den. De står i en kebab sku. Nice. Okay, den greb jeg den der. Den greb jeg den der. Jeg vil gerne ind og skyde. Ja, AV på B. I sku B. Der er to på den anden type, der næsten har 500 i ja, det. De kommer to på den anden. Ja, det er fordi... Ja. Jamen på overvej, der er sådan. De har to med næsten 500. På overvej, at Bimse, han tak stjængsede os allerede efter et par runder. Vi var foran nu, fordi... Ja. Det er rigtigt. Der kom jeg måske så lidt vejen. Han piger for fucking second mid af. Døde vi dog. Nice. Der er to steps i hvert fald B. Med smoke. Der er en mute. Ja. Ah. En er low. De løber short back to. De planter af. Vi har stået her med en AV. Ja, han er der. Hvor er det videre? Hvor fanden bunden? Okay, han var ikke der. Ja. Yeah. Den har du kønne. Ja, ja. Go! Ikke reload. Go! Det kunne have været meget sjovt, hvis de bare alt var væk. Vi taber det her. Jeg har en B. Jeg køber en AV. Nej, Bimsen. Så længe du ikke piger med den. Shit. Misper. Han blev ramt. Der er flere. Oh. Nice. Jeg er så langt fremme. 3 døde. Oh my god, det er AV. Vi holde lidt, hvis vi holde lidt, okay? Det er typisk. Ja, jo. Nice. I got it. Ja, ja. En lige til højre her. Nej. Sidste app. Nice. Det er min autosniper. Det køber. Åh, hvorfor crouches du samtidig med?
Priserne vil de. Nå, okay, de er gode med. Nå, de kommer B, de kommer B. Ja, de kommer virkelig meget B. Det er en rush situation det her. Yep. Kaster den flash. Ja, double blind, ikke helt skid. B. Alle sammen. Okay, kom. Der er en, der kommer CT. De har en hold. Okay, bunken af bananen. Okay. De går to tilbage derfra. To væk derfra. Vi har startet med at wall. Vi er ved med at holde i to, der er startet derovre. Yeah. This is my fountain. Så gør jeg coffin. Jeg ved ikke hvorfra. Så der er bunken med. Hold mig lang. Jeg er ikke lang endnu. Der skal gå ind på deres ramp stadigvæk. What the f***? Jamen det ved jeg ikke. Jeg går B. Jeg går B. Der er nede på deres ramp. Vi er nødt til at bare skylde os ind. Ja, I skal ind på det. Den ene han er over i... Jeg kender ikke spottet, jeg går på. Nice. Kør ned i... En banan. Den har du nu. Damn, yeah. Oh. Den er lige rigtig glad for. Lol. Se, som sagt, den er vundet. Oh. Hvem er det, når kønne bliver clickbait? Der skal clickbaites. Hvordan når du overhælde Pimse i døde kønne, din vilde kældfiler? Det er... Kan du også overhælde Pimse? Ja, jeg er clickbaiter.